Der er nu 11 dage tilbage til jul. Og de vil indhente mig. Men de vidste ikke, at jeg har et hemmeligt våben i ærmet. Jeg kan trylle. nu vil jeg gemme mig, så de ikke ser mig. Sikke en dejlig slagtøjskniv. Jamen altså, Bolette, jeg er bare så glad for, at vi har den, når den ikke er forsvundet. Jeg tænkte, hvis vi ikke havde den. Abracadabra! Gud, det må være ham den onde, der har tryllet den væk. Nej, hvad gør vi nu? Hvor gemmer han sig, mon? Følg med i næste afsnit.